Mit navn er Dennis, og jeg har været igennem alt i mit liv. Jeg har været fuld på gaderne. Jeg har været i byen med jakkesæt. Jeg har boet på Amager hele mit liv. Få kan klare presset. Gode minder har jeg mange af. Jeg elsker at danse bare en lille smule. Eller eventuelt at tage i byen, hvor jeg tager en anelse for meget sol. Jeg elsker at flytte, især med rødhårede piger. Og min homie, der altid skærer mærkelige grimasser. Jeg har ofte en trang til at tænke meget. Tænke over, hvorfor jeg tager billeder af mig selv foran et fedtet spejl. Det er mit liv. Men alt, det må stoppe. Jeg er den eneste, der kan redde verden. Hvis jeg ikke gør det, er det helt over. Jeg kan ikke håndtere presset. Nødt til at stoppe Daniel, inden han udlægger Amager. Dennis Sommer. Jerry Studio. Dennis, du skal dø. En oprigtig fortælling om Dennis Hansen. Hansens Hell.